Hej alle sammen. Nu er vi kommet herud på Solvang, Bjørns Wrestling og Træningscenter. Og nu skal I bare se i løg her. Her kan I komme i form på en hver måde, skal jeg hilse at sige. Vi har det, der skal til, for at du kommer i form. Du skal bare medbringe vilje og godt humør. Yeah! Her har vi det, vi kalder motionsområdet. Her er der masser af maskiner til den del. Og vi har skiver nok, og vi har håndvægter nok. Når du kommer herud, og du er nybegynder, så kommer du igennem en aktiverings- og toningsprogram, hvor vi viser dig øvelse, bevægelse, vejrtrækning og det hele vejen igennem, så du får en sund krop i balance. Og du kan også få brændt nogle kalorier af. Det er jo altid med i den her. Vi starter altid med opvarmning, maveøvelse og slutter af med udstrækning. Og så er det ellers inde i maskinen, det foregår, når man er nybegynder, man skal lære, hvordan muskler de reagerer på det her. Vi har solarie, så jeg har lyst til det. Ikke særlig lige en del af her, når vi har sådan en god sommer, som vi har nu. Men det kan være, at jeg har brug for det til vinter. Hernede er der ellipse. Og som I ser, løbebåndene, de er rimelig incline. Fordi jeg er rimelig modstander af, at man løber, når man er i en motionsklub. Næh, så drejer det sig om at få musklerne virkelig aktiveret på en helt anden måde. Men ellers så er det opvarmet det her. Hernede her, relax. Her kan I få vand og kaffe. Og jeg siger altid, det er vigtigt, at man får masser af vand. Skriver jeg navn på en bage her, som jeg siger, så drikker jeg vand imellem alle øvelser. Vand. Og her kommer vi ind i det, vi kalder 300. Her er det Strongman Plyometrics hurtighed for idrætsfolk også. Her kan I se, han er old school. Og en del af bentræningen herinde. Nogle af de gamle maskiner har, men de virker virkelig godt. Lower extension, lower curl. Og sissy squat her. Forside af lår. Og her har vi svingerklubben, som jeg kalder en benpres, der virkelig rammer lårmusklen. Den er rigtig god for jer, der har bøvl med knæene. Og så er det full range of motion her. Man kan køre virkelig stor vandring uden at have bøvl med knæene. Her har vi dækflip-maskinen. Strongman øvelse. Her er Viking press. Også en strongman øvelse. Skulder. Viking deadlift. Rykker ben. Og sprog nakke selvfølgelig. Reverse hyper. Er en rigtig god øvelse. Det er, der har forbedring i dødløften og har bøvl med ryggen. Skal jeg helst sige. Og her har vi en af vores yoke. Den her, der vejer 175 kilo startvægt. Her er Farmer. Den her model, de vejer 20 kilo stykke. Og her Atlas-sten. Jeg har lavet en rampe, der kan hæves op og ned, afhængig af hvor højt I vil gerne dreje ned og løfte den sten herover. Det er alt sammen uden hardbæks, det der foregår herinde. Og den triller tilbage hver gang I bøffer den over, så her kan man jo køre rigtig mange gange. Ellers så har vi jo en traditionel rampe hernede. Det er forskellige størrelser sten. Og herover har vi Hercules Hold. Det er noget, man træner en stærk mand til, hvor stærk man er i sit greb. Se håndtaget. Den er der. Så står man her med en i hver hånd. Og så bliver de her lift, de bliver løftet op med en del kilo på, og så kan vi se, hvem der holder lidt længst. Ja, her har vi en scoreboard. Der er nogle af de rekorder, der er herude. Her er der sække til medley, 80 kilo. Her er en Bulgarian wrestling bag. Det er også bruges til medley. Den her vejer 50 kilo. Og her har vi reb til arm over arm, og der bliver så sat en rampe på her,
Så sidder man her på en bræt, og så hiver man ellers i prowleren deroppe, der bliver sat skiver på. Dækflip, det er jo en must strongman. Det er full body øvelse det her, det er funktionelt træning, der vel noget. Og jeg har en, der vejer 335, der kan komme op og veje 600 kilo, vi kan sætte skiver ind i den. Så er en på 250. Og så har vi den for begynder her også, og til damer. Og 80 kilo, den her cirka 40 kilo i sig hver side, ikke også? Powerrakken. Her har vi en safety bar herinde lige i øjeblikket. Stang på ydersiden, der kan køre rack pull her. Fat bar til dødløft. Konventionel dødløft. Og det er jo en så vigtig øvelse, den med. Ingen tvivl om det. Ellers er der jo de store lastbilhjul her. Kan jeg løfte en anden højde. Den var i startvægt 2,45. Og jeg har med jernhjul, de ser ikke ud af ret meget. Den anden højde er dødløft 240. Her har vi en trap bar med 2 forskellige højder. Der er 75 med hjul på, startvægt. Og her har vi en cambered bar, 80 kilo startvægt med hjul på, frit valg. Greb, selvfølgelig en meget vigtig del af stærk mand, for at have et ordentligt greb til alt, hvad man er fat i her. Og den her, den er rigtig god til at forbedre jeres grebstyrke. Så har vi jo noget for bodybuilder her også, og til en masse stabilisatortræning her. Man kan slynge den fra side til side, den her stang her. Sidder i led. Så har vi en good old bænkpres her. Med sikker stop her i siden. Der er ikke noget med, at man kommer i klemme her, ligesom en video, jeg har set for nylig. Den her, den duer, og her kan I sætte elastikker i bund. Og her har vi en frame carry. Startvægt 120 kilo. Og her har vi til forskellige grebstræning igen her. Her har vi jo Rolling Thunder. Forskellige tykkelse, der er en 50 mm og en 60'er. Så har vi med en kugle. Her har vi en sæk mere på 80 kilo. Der har vi gummikugler også til medley at løfte op og ned og løbe med. De vejer 100 kilo. Og en Bulgarian wrestling bag med, der vejer 80 kilo. Når man er herude af træning, så er det selvfølgelig klart, at man skal have magnesium på hænderne osv. Der har vi en regel ude, at når man bruger magnesium, så tør man af både skiver og fingre det hele, så der er ikke noget at komme efter, når man er færdig. Sådan skal det jo være. Her har vi jo banen til prowleren, hvor vi kan simulere lastbiltræk. Arm over arm, som jeg nævnte. Kondi, kan vi trække, vi kan skubbe. Begge sider også. Og så kan vi hæfte den for den her wrench. Så det er full body. Der er mælkesyre i hele kroppen. Så hvis I har lyst til at prøve noget anderledes, så prøv at komme herud en dag og komme ind i den rum her. Og se om I kan mærke en forskel på kroppen dagen efter. Nu går vi videre. Gå ind i motionsområdet igen. En del af min maskine, en del Cybex, så har en del David-maskiner også. Og så er der selvfølgelig noget, jeg selv lavet ude i værkstedet. Jeg laver jo også til andre, stærkmandsudstyr og så videre. Der er en god old school world class. Den går aldrig imod den her, skal jeg helst se. Der er noget bicepsmaskine, jeg selv har lavet. Der er håndvægter. En klein bænk. Smidtmaskine, den kan også godt bruges en gang med. Gammel benpres, der virker perfekt. Sat ekstra stang på, så der kan være nogle ordentlige kilo. Vertical benpres, det er en, der rammer syre i lårene, skal jeg helst se. Godt til jer bodybuilder. En af Arnold, hans gode gamle øvelser. Så er vi inde i wrestlinghallen. Her er jo masser af hardcore herinde. Håndvægter har vi i par op til 75. Jeg har en på 92. Når vi kører one arm dumbbell row.
faste vægtstænger her, op til 80. Og i squat-maskinen, en der er mange, der har fået fremgang i dødeløft og forskellige øvelser ved at køre den her, hvor man kører ass to the grass, når man kører. Er en virkelig god øvelse for benene. Her er en donkey calf race. En af de bedste for at styrke gastrocnemius, de store dråber og i lægmusklen. Og en for soleus, den siddende læg, den kender jeg nok, der med at slat på det. Stående læg. Good old T-bar. Går heller ikke imod. Det er old school. Hernede, det er selvfølgelig wrestling-modder, der er en del her med wrestling-ring og MMA-folkene træner også her. Og her kan vi lave masser af maveøvelser, udstrækninger, plyometrics, acrobatics. Alt hvad noget det har med det at gøre. Der er også Bulgarian Wrestling Bags her, en 20 og en 30, og der er godt til core, mave, alt det der. Der er mere maskiner. Der er en dobbelt pull her. Den bliver brugt meget til mange forskellige øvelser. Det kan hæves op og ned i alle retninger. Special rygmaskine her. Rammer godt i latten. Mave. Hack squat. Den har jeg lavet sådan, den kan bruges i strongman til Carlsen squat. Så forbedrer dine evner i dækflip. Benpres. Hack squat, den kan begge dele, den her. Også Carlsen squat i den her. Parisertårn kalder den her pulley her. Det er sæt skive på. Og det er rigtig vægt, man trækker den vej. Og hvis man vender den anden vej, hernede fra, og sidder og presser op, enten i bænk eller skråbænk, hvad det er, så vil jeg skive den vej, det halve ud i hænderne herude. Det er nemmere at regne ud jo. Så er der Hondaen her. Det er jo en mini-model af en T-bar. Det er også en god rygøvelse. Her er old school mere igen. En god gammel pulley, der føles virkelig ligesom fri vægter, når man trækker den her. Jeg har forskellige håndtag, det er vigtigt. Og masser af forskellige stænger. Det skal vi have. Hyper extensions. Triceps, bryst. Plate loaded selvfølgelig. 11. september kalder jeg den her, for den laver den der, det skete lang tid siden. Den bruges både til ryg, bryst og triceps. Underarmsmaskine. Både statisk og dynamisk træning er det i den der. Og så er en good old bænk, jeg kom til at lave en gang. Jeg var på montørarbejde i Tyskland, han glemte min træningsbænk. Så måtte jeg lave en af det træ, der var nede af siden, han så blev en polstret. Men det er den bedste bænk, vi har, når vi kører tung bænk. Sådan er det. Så er der stairs, strongman. International højde, der her kører flere gange op og ned. Den, der står her, vejer 225 kilo. Det er jo der, man skal op, hvis I skal være med i den leg. Konkurrencemæssigt i hvert fald. Her har vi Apollos. Der er jo hjulene, de er låst fast, og der er ikke noget, der roterer. Så der er mere moment, når man skal clean den her overhovedet. Startvægt er 80 kilo på den her. Og her er en, du kan clean med lejer. Her vejer 75, vi bruger til dødløft i en anden højde. Her er en af vores blok. Standard bredde. Den vejer 50 kilo lige nøjagtigt. Her har vi en squat rack mere. Og her er flere locks. En god gammel en i træ, som jeg har med til Stærkmanns show helt tilbage fra 89. Og en anden tykkelse. Lock. Og så har vi jo circus. Dumbbellene. Det skal jeg jo ikke glemme jo. Her er en god basser her. 100 kilo, 90 kilo, 80, 70, 63. Så jeg synes, hvis jeg har lyst, kom herud, så skal jeg nok vise jer vejen. Der er jo ingen, der starter med at være verdensmester i noget som helst, det ved jeg jo godt. Men nu går vi udenfor. Der er mere legetøj. For det skal være en leg også. Man skal have det sjovt hver dag, man træner. Man skal huske, man skal nyde rejsen til målet, når I har en eller anden målsætning. Sådan er det. Her kommer ud af udsigt ud over fjorden her. Det er Livø, I kan se her lige ud.
Og hernede har vi jo forhandlingsbanen US Marine model. Ubehagelig type. Og her har vi også Strongman. Her er en Prowler her. Udendørs. Her er en yoke mere. Den her startvægt 195. Lidt mere hardcore. Flere gummikugler, 100 kilos klassen. Her kan vi se en ny kaffe. Der var noget, jeg har mere madpakke. Proteinshake selvfølgelig. Min maskine, den her, den kan bruges til squats, skulder, overhead, Viking press, dødløft. Den har været brugt til konkurrence til squats for eksempel. Og jeg kan se, at I kan løbe langt, den er 70 meter, den her bygning her. Her er Fingers. De vejer 100 kilo her ude i enden. Så kan jeg regne ud, hvad de vejer midt på, jo. Flip over. Og hernede har vi de store atlassten, hvor man bruger hardpacks med international højder her. Forskellige her. 122, 145, 156, 172,5 kilo og 194 kilo har vi her. Så der er jo noget for enhver smag. Og her kan I se bomben heroppe, og den her, vi bruger, den kan sænkes helt ned, så vi smider de her granitblokke over, hvis det er det, der drejer sig om, eller også til Cactus. Her har vi fra 10 kilo og så op til 30 kilo af dem her. Og herhen kan I se car deadlift, der kører man bilen op på rampen her, så løfter vi biler. Så er det jo dækflap i alle størrelser herhen, og der er også en ekstra dæk, man slår på med en hammer til kordtræn, hvis det er det, der drejer sig om. Og der er flere farmers her. De her, de vejer 75 kilo stykke. Med 2 par. Og her er en timber carry. Der vejer 200 kilo cirka, afhængig af, hvor meget det er regnet. Og herom bag har vi en stærste konkurrence i fuld international størrelse. Og ellers så er vi vist ved at være rundt. Så jeg vil slutte med at sige, kom herud, I er velkommen. Og som sagt, I skal bare medbringe vilje og godt humør. Vi ses.